Hej sammen. Hej. Så er det næste weekend, der er der Nøffelskov igen. Ja. Den 20. maj. Ja. Fra klokken 14 til 21. Ja. Og der kommer nogle forskellige bands. Ja. Og faktisk skal stoppe med det, hvad? Og der er Southern Sound, East Coast Acoustic, First Floor, Next Generation, Sex Race, Cargo, Six Pack Blues Band, Michael Coop og Vintage Metal. Yeah! Og vores åbningstaler, det er Charlotte Engelbrecht, og konferencier er som altid Henrik Hjortshøj. Så vi glæder os til at se jer til Nøffelskov Festival 2017. Ja, og det er gratis at komme ind, det skal vi lige sige, det er fri entré. Det er fri entré, ja. Så I har ikke nogen undskyldning for ikke at komme? Ja, kommer og få et par vejer. Ja. Kom og drik. Ja. Og måske få en autograf herfra. Pasta biceps. Nej. Så, men det var alt, ja, for denne gang. Vi ses. Ach, wiedersehen. Mensch.